Jeg er stiv nu. Binder du? Knapper du mig lige op, eller? Det er stramt op, hva'? Sådan der, men for satan. Hvad er vi klædt ud som i dag? Batman. Batman? Batman. Vil I være på kamera? Vil I fortælle om jeres kostymer? Ja, jeg uploader en video om året. Og det er for Karla. Skål for helvede. Onsdag, Den er ikke så god. Jamen, er det virkelig en god idé i dag? Det går ikke. Det var meget imponerende. I am the night. I have smerte. For Gotham! For Gotham! Er det ost, eller hvad? Vi er superhelte. Jeg elsker ost. Timo Batman. Hvad er det bedst på? Du er min bedste ven. Jeg vil hjælpe dig, fordi jeg er med dig hele vejen. Prøv at se min pandetaske. Jeg tror, du skulle vise din plæk. Har du set, jeg har klippet hul i mine øjne, så jeg kan se noget? Jeg kan ikke se en skid. Men det ser næsten bedre ud, ja. Ja, jeg synes, det ser bedre ud. Det der ser så dumt ud, fordi Jeg kan ikke se en skid. Det andet er bedre. Jeg skal ikke kunne se noget. jeg skal ikke kunne se noget. Jeg synes, man ser så dobbelt så fed ud. Hvem vil spille med mig? Det vil jeg vel gerne. Ja, selvfølgelig vil du det. I live in the shadows. Okay. Bitches op i Liberate Show. Baby er klæk. Og synger Baby er klæk. Checker hudet og jeg på det på stand. Synger Viva la vida. Leve som aldrig før. 1, 2, 3, vi lighter op. Let's go. Hvis jeg laver show. Du siger du er træt, og du magter ikke at drikke. Og jeg er noget fint der. Jeg dør. Så varmt det her. I am the night. Kører vi røven eller kappen i dag? Røven. I was born to be free. Jeg har taget 0 sukker. 0. Det er imod dem, der er imod kostpyramiden. Eller... Det er vel for dem. Det er ernæringseksperter, der siger, at man skal drikke alkohol sammen med 0 sukker, for så bliver man meget mere fuld. Og der siger jeg bare... Jeg tror ikke, de siger, du skal gøre det. Jeg bare... Hold din kæft. Og der siger jeg bare... Nej, der er Batman. Det er altid godt sort. Du ser fucking sej ud. Ej, hvor ser du vild ud, Jim. Er du rød? Jeg er sort. You make the sound, I make the face. 3, 2, 1. Det var ret sejt. Jeg fatter ikke en skid. Ej, hvor er det sindssygt. Du drak ikke lige 1,5 liter væske. Smitter vejs. Jeg bliver så forvirret. Han bliver forvirret. Han drikker. Hvem? Er han pansamler, eller er han udklædt? Jeg ved det ikke. Han er pansamler. Hej og velkommen til Er han pansamler, eller er han udklædt? Det er til YouTube. Okay, så vi laver udfordringer. Du skal hoppe ned i havet. Hvad? Hvad hedder det? Det er ham der. Han er Alexander Bugge. Han er meget kendt. Nej, okay. Alexander Bugge. Han er meget kendt. Har I ikke hørt om ham? Ja, lige præcis. Det er Bugge jo. Vi sagde lige Bugge. Alexander Bugge. Alle sammen, hvis I kilder mig i drøben, så kilder jeg fucking i drøben. Kan I fatte det? Kig på min kammerat derovre. Han hedder Dad. Hvorfor ville jeg have et billede med mig? Jeg ville overbevise mig om, du var kendt, bro. Nå, det er Nick. Men det Jeg sagde til dem, du var fucking kendt. Men skål! Tak for det, det var meget fedt. Ej, det var så fedt. Det var så fedt. Det skal sgu da ikke have Sommersby Mango og Lime. Ikke blande lort. Ja. Bare ikke sådan.
Hvad der sker? Hvad skal jeg? Du tager den. Skal du tage den, mand? Jeg kan ikke tage den. Jeg er 2 i. Det kan jeg ikke. Den dør. Jeg knækker mig. Fucking right, ja. Skål! Så skål. Ja, så skål. Er det GoPro lige frem? Ja. Kæmpe YouTube. Skud ud til Dina. Dima. Nej, Dina. Dima. Ja, din mor. Hvad er det for? Har du fået barn nu? Ja. Vi har det. Og vi holder styr på, at folk er okay. Er det YouTuber? Ja, det er YouTube. Hvor mange abonnenter har du? Kæmpe. Har du hørt om mig før? Nej. Hvor er vi, drenge? Skål! Ses på bunden. Den er imponerende, drenge. Jeg er stolt af jer. Skål, gutter. Ej, jeg troede fandme lige, du var dingo. Ja. Hey. Hej, Bassemand! Kan du ikke lige sige sådan en Vi har nogen, der gerne lige vil møde dig. Kan du ikke lige hurtigt sige hej til Magnus? Hej, Magnus. Tak skal du have. Vi ses i morgen. Hej. Ja. Nej, Nej, det er spoiler. hvor er Martin? Jeg havde taget en ekstra ananas-sodavand med, hvis de var for stærke. Og den havde jeg taget det her af. Så jeg har lige drukket en halv liter sodavand. Hallo, Spider-Man! Goal! Jeg tror, han er Batman. Hvad der sker? Fuck, los ham! Hvad er det, der foregår? Hvad er det, der er sket? Hvad er sket der? Okay! Det er flot! Come on! Woo! Mama, chicas, eso! Okay, Mike, nu skal vi virkelig op til de andre. De er langt væk. Altså, vi er bag os nu. Politiet er her. Det hele er... Der er sket det, at mig og Magic er blevet væk i vores workout session. Jeg har fundet en æg. Vi har fundet Laurits. Har vi fundet Laurits? Laurits. Jamen, jeg kender ham nede fra klubben. Nej. Det er fra klubben. Nej. Er det Kolding? Ja! Nej. Skål! Skål! Hey, skål! Er I klar? Skål! Det kommer ikke. Skål! Det tror jeg er det mest ægge, jeg nogensinde har prøvet. Ham, der står og pisser på broen. Nå, vi har mødt ham. Ja, for satan. Du stod og pissede ved siden af ham. Nej, det er dig! Nej! Og ved du hvad jeg gælder? Jeg troede, han var 19. Jeg er 16. Nej! Og ved du hvad jeg gjorde? Så som 30-årig, som jeg er. Kysser du ham? Nej, så siger jeg, som rigtig faragtigt. Jeg skulle jeg selv hygge jer. Det gør jeg. Ja. Pas på dig selv! Jamen, jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. Jeg er gammel. Vi har gået i 80 timer. Modtag det befalde fotografi. Skal du gå ind i mig, eller hvad? Den springer! Der kommer konfetti! Ved I, hvad det er? Det er kramerlivet. Kramerlivet! Jeg er så stiv! Fuck dem! Er du en presset mand, Mark? Du er en presset mand. Skål! Når man rejser med VLTJ. Hvad er det, jeg skal? Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Gå ned, og så åbner du den der, og så drikker du der. Åbn nu! Nej, du spejler. Sådan der!
Det er crazy. Det er så charmerende. Altså varmeste. Altså Scatterman. Er det den igen? 3 år i streg. Kan han stadig? Nej. Tag nu. Det er smukt. Det var meget smukt. Hvordan filmer nu? Ja. Det kommer nok med. Må jeg jo kigge på i morgen, om I er gode nok? Jeg kommer det med, please. Lov det kommer med. Ja. Har du et follow, så får du det. Jeg glæder mig helt vildt. Skål! Det kommer med. Jeg er i tvivl om, kommer vi nogensinde ned i parken? Hold kæft, det ser godt ud. Hold kæft, det ser godt ud. Hold kæft, hvor ser I godt ud. Har vi det fedt? Okay, har I et tip til karneval? Pas på hinanden. God stemning. Altid holde sammen med dine venner. Ellers før, hvor du vil. Og i lige måde, chef. Tak, bro. Kom nu lidt. Det ser fucking godt ud. Kom nu lidt. Hvad hedder du? Sebastian er klar til ud af karneval. Har du et tip til dem derude? Drik og mere drik. Har du blevet væk? Ja, og nu er jeg igen. Hej, Kriller. Jeg havde taget en halv liter ananasmør. Ja. Og så havde jeg taget mærket af, så jeg vidste, der er kun ananas i den her. Ja. Hvis nu dem der, jeg havde blandet op, de er jo for stærke. Ja. Det første, jeg gør, når vi startede over, det var at drikke ren ananasfodvand. Og så kommer jeg i tanke om det, når jeg smager på den næste ananas. Den smager fucking stærk. Jeg troede bare, det var fucking lækkert, og så er det bare vildt. Vi er fuldstændig. Jeg har aldrig været så bange. Se den her. Det er så... Hvad fanden skete der lige? Hey. Skål. Prøv lige at lave en... Prøv lige at lave en... Vi går rundt, og så prøver vi at få folk til at lave en... Vil du lave en... Her til kameraet. Hvor vi skal lave en Fordi jeg siger... og så skal jeg sige Er det godt. Hvad rater vi? Det smager dejligt. Fy for satan. Det smager lige så klamt, som Malte han ser ud. hold da op. Han er så klam og fed og lugter og ser ud som lort. Jeg er vild med Malte. Hvad så, gutterne derude? Hvad så? YouTube, vi kommer her. Vi ser Aalborg Karneval. Hvad så? Kom ind og like, følg, subscribe. Og vi ses derude. Næste år så det her. Hvad skal jeg gøre? Du skal gå ind til nogen og spørge, om de gerne vil sige... Kan jeg ikke sige for mig? Det er godt. Gjorde du det? Ja. Gjorde du det? Ja. Så de... Fuck, hvor sejt, mand. Skål! Jeg har ikke noget. Skål! Er I klar, dreng? Yeah! Tjekker nu går jeg brysterne på knald. Hun synger viva la vida, lever som aldrig før. Jeg siger, du er træt, og du magter ikke at drikke. Og nu er jeg der fik dig. Når den på knald synger viva, viva, lever som aldrig før. Jeg skal fandme tro, jeg er på at gå. Vi liner op, let's go. Vi skal lave show. Viva la vida, viva la vida. Dejligt, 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 dejligt.
Dejlig mand, dejlig mand, dejlig mand. Hold kæft, det var fedt det der, mand. Det var vildt. Det er det smukke! De smukkeste. De skal være på den anden også. Nej, ej, I er nødt til at give en på hver pat. Har I ikke en, mand? Nej. Ikke mere. Tak så mye. Kan I se, lad os overhøre? Jeg ved det ikke, men jeg blev faktisk... Blev du ærlig bange? Uden pis, jeg blev faktisk lidt bange. Har vi? Er det kamera? Er det? Er der en fugl, der er skidt på dig, eller hvad? Ja, det er mig. Er dig, der er skidt på dig selv? Jeg brækker mig. Brækkede du dig? Fy for sat. Er du klar? Billedet? Kom ud! Hvad er der lavet? Nej! Ja! Er du klar? 3, 2, 1, fuck all them! 3, 2, 1, fuck all them! Se, de er 90 barn! Har vi nu 90 barn? Lidt tak. Oh! Boy! Oh! Oh my! Hvor fanden er mig? Det der så sker, det er, så får man en holder med. Og hvis man kommer tilbage med kopperne, så får man 5 kroner per kop. Tror I selv, at vi kommer tilbage med kopperne? Nej. Okay.
fordi Mørkspil direkte står helt en dag champagne-tår Herovre i havs, man forstår Helt langt på, du ved det går Lille, kan vi lige få en... Det er vores hus. Det er vores hus. Hele loftet, det drysser forretning foran fest som bag i så. Og jeg er tysker. Og kig på we break the news. Vi hører kun house ind i vores hus. Det ligger ned ad gaden, vi har lagt en fløs. Skal vi hygge os eller hvad? Der er altid vildt i vores hus, så